Yeah. Så har vi løn. 2. Der er jo bare. Så er der hul igennem. Som I kan se, så har vi en husmæring. Stor ildebrand. I dag der er Tivoli kommet herover med deres redskab. De har 2 mand på døgnvagt over i Tivoli, som har fået 14 dages uddannelse inde ved Københavns Brandvæsen. Og så har de fået 3 dages omskoling til deres køretøj. De slukker mindre branden inde i Tivoli og har det, som skal til for at slukke en ildebrand. De har nu fået til opgaven at slå den store brand, som vi har i huset. Som I kan se, så tager de nogle store slanger frem, og så er der vandforsyning over for en sø af, eller så hvis det er 30 grader varmt, når man står og arbejder herude, inden man får det ind i ildebranden og arbejde, så sveder man naturligt. Så er der ved at være vand på sprøjten. Pumpen er i gang. Mira ver ahora que van a echar agua. A la del fuego. Pas på fødderne. Vi har herinde i København,